Æresrunden. Køres i dag af Svend Petersen, Kai Brun, Jens Dreyer, Olaf Becker, Hemming Hartmann Petersen, Pedro Bigger og Bent Schaff. Godt nytår. Det må være de to ord, der skal bruges i dag, når vi skal erklære Musikradioen for åben. Og samtidig vil vi naturligvis gerne byde velkommen til Musikradioens lytter. Vi er allerede i gang med det første program, Æresrunden. Det er et program, hvor vi i høj grad behøver lytternes medvirken, i det vi gerne fra dem modtager forslag om, hvad de kunne tænke dem at fejre i forbindelse med en eller anden dag eller begivenhed. Det kan f.eks. være en personlig begivenhed eller en menneskelig indsats, der indbyder til at sige tak for et eller andet på en hyggelig og festlig måde. Hvis vi får forslagene fra dem, så skal Musikradioen nok finde en god plade, der tager hensyn både til det festlige og det hyggelige. Det er altså ingen ønskekoncert, for de kan ikke ønske pladen, men vi vil gerne høre fra dem, hvad de hver dag i den kommende tid, på dette tidspunkt kl. 12.01, ønsker at fejre. Vi har allerede hørt fra en del lyttere, der har læst om æresrunden i aviserne, og der er mange, der er inde på, at de vil fejre Musikradioen. Det er selvfølgelig meget pænt, men vi synes nu ikke, vi skal starte med at fejre os selv. Musik i sig selv er der vel derimod altid grund til at fejre, og det vil vi så gøre med Strike Up the Band.